شي هاي؟ شي هاي شي من بنا؟ هاي؟ بلين دي الفيديو ها بدن ما انتش في جيمة روبلوك شي باتيما مين هولا نالا بيجل مان اشا ماتشيه شو كاتشي دن الفيديو دوش كباس بيو بي ا انشتالي بان شو كانو كاتشي دن نو فيديو اشا فو دن دا فيديو مشا لايكش Det er min allerede meget store video, hvordan jeg gamer. Han står bare. Altså, by the way, Roman. Han står. By the way, Roman. Roman! Hvad? Hvad? Det er bare fordi, by the way. Altså, den der fangerregel, hvor han fanger, han er altså ikke ude. Ja, det ved jeg. Det skulle på en måde lidt mærkeligt. Hvorfor? Det gør jeg bare. Det er fordi jeg kan. Let's go. Lige præcis. Hvornår dager er du? Prøv at sige en sted i verden. Hvorfor? Bare sige. En sted i verden. Hvad skal I sige? Lige præcis. Sådan. I skal sige lige præcis. Jeg hopper bare herom, når jeg kommer over til. Men se. Lige her så. Se, det er også en verdens bedste gemmested. Hvis vi går herover. Ej, det er en burger, cheeseburger, big. Ah! Ej, man kan bare easy gå og sådan noget. Hvad er det hos ham der, er fanger i går henne på toilettet og sidder og laver P-O-O-P? Okay, så er det som jeg sagde. Pi Du er så dum fanger. Du er så dum. Jeg står og gnæller med ham. Hvad? Roman, du skal ikke gå helt ind i ham, fordi så dør du bare. Han er prøvet at skubbe. Han død. Det var sjovt. Skal jeg prøve at hoppe over ham? Jeg hopper over ham. 3, 2, 1. Jeg død! Jeg prøvede at hoppe over ham. Nej, jeg død også. Jeg prøver at hoppe over ham. Jeg prøver at hoppe over ham. Jeg har den. Okay, det er en værnsynlig video. Okay, jeg stopper. Han er bare heldig. Det er bare fordi, han er heldig. Det er meget dumt. Han er så heldig. Ja. Okay. Hvad laver du? Dumme dino, du ødelægger jo min opbrød. Okay, den der video. Så i den sidste runde, der stopper vi. Okay, please subscribe. Jeg vil så meget have 2.000 subscribers. 2.000. Jeg sagde, jeg kigger lige, hvem der fanger. Hej! Please, det ikke bliver mig. Heller ikke mig, please. Det er... tror... Det er mig! Nej. Jeg så ikke, hvor fint det blev. Hvad er det her? Jeg ved godt, hvor du gemmer dig hen. Aha. Du gemmer dig eller i den der skuffe, eller i oven på køleskabet, eller i kaffetingen. Jeg kigger lige, jeg zoomer lige ud og ser, hvordan den går. Okay. Super. Super duper. Okay, det er så dumt, at jeg blev fanget, og jeg skal sidde og vente her. 25 sekunder!
Bruno. Han sad og ventede her i 100 år. Helt alene. Har du set den der serie på DR Ultra, der hedder Klassen? Ja. Ikke? Han sad og ventede her i 100 år. Helt alene. Kære, hun sender noget. Jeg er ligeglad. Ej, du er heller noget kære, så... Ja. I det ikke... Det er dig. Åh, jeg kan den! Rip dem alle! Rip jer! Ja. Rip dig! Rip dig! Sådan der. Er du hende der pigen der? Ja. Hun skal dø! Dræbt hende. Okay. What? Sådan en hacker, hun hopper mig. Jeg tror, jeg ved godt, hvor du gemmer dig henne. Er jeg tæt på dig? Nej, du er meget langt væk fra mig. Kommer jeg tættere på dig nu? Okay, du kommer faktisk tættere. Du går tættere og tættere. Er jeg meget tæt på dig? Nej. Du er mega tæt på. Du er mega tæt på. Men nu går du længere væk fra mig. Den vej, ja. Den vej der, ja. Den vej. Ja, jeg forstår dig. Hvor du kan gemme dig. For helvede. Altså min hund i går lige nu, den leger bare med den der grins. Oh my god. I virkeligheden? Ja. I virkeligheden. Ja, er jeg langt væk fra dig? For dig lige nu. Ja, du går længere og længere væk fra mig. Hvad er det, hvis... Er jeg nu tæt på dig? Ja. Faktisk lidt langt væk fra dig. Okay. Ja. Nu er jeg her. Ja. Det tror jeg godt, det er der. Måske. Nej! Hallo, hvad sker der? Der er noget... Jeg ved godt. Jeg er meget langt. Er jeg tæt på dig lige nu? Nej, det er jeg ikke. Kan du se? Nej, du er lidt langt. Jeg kan rent ikke fandme godt se en, der bare skinner sådan. En dame.